Her er en anden måde at løse en 3. klasses opgave på i GeoGebra. Nu er det en opgave om cirkler, og vi skal selvfølgelig først have gjort GeoGebra klar til lige præcis den her slags opgave. Så vi lukker algebra-vinduet ned, vi slukker for koordinatsystemet, og så har vi ellers bare vores tegneblok. Nu skal vi have fat i et værktøj, hvor vi kan konstruere cirkler. Og vi går ind og siger, at vi vil have cirkel ud fra et centrum og et punkt. Og så er det ellers bare at trykke på centrum, og så laver vi en, der ser sådan der ud. Vi har en lille en ved siden af. Den kunne jo se sådan der. Vi har en større en over ved siden af. Den kunne få lov at se sådan her ud. Så har vi endda en, der er et nummer større hernede. Og sådan der. Vi har en, der er en lille smule mindre. Det vil sige, det kan være, at den skal ligge der. Og så har vi ellers en hernede også, som den skal se sådan her ud. Og så behøver jeg vist ikke at lave flere. Når vi lige trykker her på flyt, så kan vi trykke her. Det kan være, at vi kan trykke her. På selve cirkelperiferien. Og ud fra den, så kan vi jo lige vælge og så sige, jamen nu skal den have en farve, som i øvrigt. Og jeg har valgt at sige, at den her den skal være grå. Den her kunne jeg godt tænke mig, at vi skulle lave gul, ligesom i bogen. Og hvis man synes, den skal være lidt gul indeni os, jamen så har vi skyderen her, som vi kan flytte frem og tilbage, så kan man farve sin figur. Og det gør jeg lige ved dem alle sammen. Det ser så dejligt farverigt ud, og det passer godt til en 3. klasse. Op og ryk. Vi prøver det igen. Vi skal have ændret farven. Vi vil have den blå, og den skal være en lille smule mørk indeni. Vi havde en grøn. Vi prøver igen. Man skal lige være lidt opmærksom på, at man får ramt de rigtige, og at man får den ramt ordentligt, for ellers så fungerer det altså ikke ordentligt. Vi havde en gul en mere. Den første var lidt forsigtig gul, så kan vi da tage den her og så sige, at den skal være noget mere gul. Så har vi godt nok byttet rundt på dem i forhold til bogen, men skidt nu med det. Og den sidste. Vi skal lige have ramt sådan. Den skal være rød, og den skal selvfølgelig farves en lille smule ind i os. Sådan. Så skal vi op og have fundet ud af, hvordan vi får sat diameteren på, fordi opgaven er jo tegn diameteren og skriv længden. Så vi skal have målt, hvor langt er der fra den ene side af cirklen, ind gennem midten og over til den anden side. En 3. klasse vil helt sikkert gå op og så bruge linjeværktøjet op og så sige, at vi tager og laver et linjestykke mellem 2 punkter. Jeg trykker på det punkt, jeg allerede kender, trækker den ind gennem midten, og så trykker på periferien på den anden side af cirklen. Og det gør jeg lige ved dem alle sammen. Og her kan det være en god idé, at man får fang til net. Så er man i hvert fald mere sikker på, at man får ramt, sådan at det er det rigtige. Nu har vi fået sat diameter på dem alle sammen. Så er der kun en opgave tilbage, og det er jo sådan set at få løst den sidste opgave og skrive længden. Så vi går op i vores værktøjslinje, finder måleværktøjet, den er faktisk allerede klar til os, men ellers så er det den her op, vi skal finde den, der står længde ved, og så er det ellers bare
og sige, at jeg vil gerne måle det der linjestykke. Og vi kan se, at der springer tal frem, hvor der står 4. Og den der, den er 6. Og den der, den er 2. Nogle gange, hvis man får lavet for små cirkler, så kan man ikke bare trykke på linjestykket. Så er man simpelthen nødt til at sige, at jeg måler mellem de 2 punkter, og det kan vi lige prøve med de 2 sidste. Og så siger jeg, at jeg trykker på R, jeg trykker på H, og så kan vi se, at det står på en lidt anden måde, men det er stadigvæk diameter på cirklen, vi har fundet. Og igen, hvis man synes, det står træls, at det står oven i hinanden, så kan man lige gå op og tage sit flytteværktøj og rykke tallet lidt væk, eller teksten og tallet en lille smule væk fra centrum og fra linjestykket, så det ikke står oven i hinanden. Det var en anden måde at lave en opgave fra matematikbogen i 3. klasse i GeoGebra på.